Det er jo 50 år i ens liv, eller mere efterhånden. Jeg hedder Jørgen Hovmand. Jeg kender huset i hver en detalje, hvis jeg kan huske det. Når man kommer ind, så skal man have den her wow-effekt. Og den får jeg hver gang jeg går ind derovre og siger, at det er pokkers. Det kan altså noget, det her. Højt til loft og stort rum, masser af luft, masser af lys. Og det inspirerer altså egentlig snart man kommer indenfor. Det er jo en standardhal, en gammel industrihal, du sidder i. Vores arkitekt Tormod Olsen har bare skiftet al beton ud med limtræ og træ, fordi det var jo vores livsgrundlag. Så der skulle bruges træ alle steder, også de mest umulige steder, som den der vindeltrappe derovre for eksempel. Vi skulle kunne dokumentere, at træ kunne bruges til meget mere, end man troede. Gorianerne, som de hed på Gori, det var jo en stor familie af unge medarbejdere, langt de fleste. De fik masser af børn, og vi holdt jo børnedag herude. Børnene var med mor og far på arbejde, om de så stod og tappede Gori lige herhen, eller de var sad over i marketing. Det var en stor fornøjelse at se alle de børn der, og de spillede jo badminton på banerne her og bordtennis. Så vi levede sådan set ud over normal arbejdstid. Alle medarbejdere var ansat på samme vilkår. Lønnen varierede, men det var også det eneste. Opsigelsesvilkår, gruppelivsforsikringer. Vi indførte barselsorlov for mænd, kan jeg huske, 14 dage. Det var helt uhørt. Så vi lavede nogle anderledes ting på Gori. Og det kunne åbenbart betale sig for vidt. Det gik jo rigtig godt. Tjente masser af penge, som vi kunne investere i fabrikken her i udvikling. Det var 9 måneder efter, vi havde indviet den store fabrik, den nye fabrik, Gori 1, kan vi kalde den. 9 måneder efter 4. juli, så brænder det ved et hændeligt uheld på lageret. Det er noget, der skete en gang, men man tabte nogle dunker, og så løb der noget væske ud, og det puttede man normalt bare noget pulver på, og så fejrede man det sammen. Det her væske, det løb ind under en krumpeovn, som vi emballerede vores emballager med, til forsendelse med fragtmænd. Og der gik så ild i, skete en forpuffning, altså en lille eksplosion. Flyttede et par medarbejdere et par meter, men ikke mere. Men så begyndte det at brænde. Og der stod 4. juli, det var højsæson for træbeskyttelse. Så der stod 850.000 liter træbeskyttelse på lageret. Det var totalt fyldt, og det brændte jo helt. Det kan man jo se. Der var en røgsøjle, der gik til Odder, og det brændte ned i løbet af et døgn, så var der kun aske tilbage. Den dag branden opstod lige over middagstid, så gik brandalarmen her. Jeg kunne se brandporten nede i cellæret lukket i, og alarmerne lød. Og så måtte jeg jo råbe højt ud til alle medarbejdere, der var her, cirka 100 stykker. Og mange af dem, de husker stadigvæk, at jeg råbte ud, fordi det sidder dybt i ryggraden på dem. Der var kun én, vi ikke fik ud. Han sad faktisk på toilettet og læste et eller andet. Det er et pornoagtigt blad. Han skulle lige være færdig, inden han kom ud igen, men han kom ikke til skade. Vi havde en udstilling på Koldinghus med Robert Jacobsen og hans jernskulptur. Og hans gode ven var Jean de Vanne fra Paris, som var sådan en af de der kubistiske malere med stærke farver. Vi var på Koldinghus til indvielse, og så siger jeg, Robert, Jean, du skal ud og se den der fabrik, de er ved at bygge derude. Det er noget vanvittigt noget, men der er en masse jern. Det er lige noget for dig. Og vi tog herud med Jean de Vanne, og han fik jo julelys i øjnene, da han så det her. For han så jo alle de her ingeniørskabte former, 3 kilometer rør og 27 tanke, som så sådan ud. Og hans foretagende skulle de jo se sådan ud. Og det brugte han 3 måneder på at lave, især med hans sprøjtemaler. Det var meget, meget præcist. Det var matematiske beregninger. Det er helt ikonisk. Og han er jo en verdenskendt kunstner. Hans malerier sælges faktisk på de store auktioner i verden over i dag stadigvæk. Det har været en fantastisk oplevelse at se det blive bevaret også. Og det er jo det, der er så stærkt ved den her bygning. Den lever videre, uanset hvad man bruger den til.